Rødkilde Skole, den 1. oktober 2019, der kører kl. 6.00, kører linjen 26 mod Bellahøj Borups Allé. Kl. 6.00 kører linjen 13 imod Brøndby Strand Station. Kl. 6.01 kører linjen 13 imod Bellahøj Borups Allé. Kl. 6.04 kører linje 26 mod Sankt Anne Plads Skuespilshuset. Kl. 18.09 kører linje 13 imod Bellahøj Bo, Brøndby Øster Station, Nygårdsplads.